Og action. Og velkommen, og velkommen. God fredag eftermiddag aften. God weekend, det er bare en lille hyggevideo. Jeg ligger og ser film på Netflix om... Hedder vist 2012, den var 2 timer og 38 minutter. Og den er fra 2009, det er sådan en sci-fi film. Noget om jordens undergang og et eller andet der. Yes, der er 30 grader. I min stue kalder bare videoen hedebølge fredag weekend. Og 30 grader i min stue. Men det er jo kun fint. Det er kun fint. Det er fantastisk dejligt vejr. Der er ikke nogen, der savner 10 grader regnvejr, så heller det her. Det er jo dejligt. Der er altså nogen, der har en rigtig fantastisk dejlig flot weekend nu, som bare skal på stranden og hygge sig og grille og have det rigtig hyggeligt med deres venner og familie. Og et sommerhus, alt muligt. Millioner af mennesker er uden nyde vejret. Det er kun sådan nogle gamle sure mænd som mig, som sidder indenfor. Nej, men der er altså også det der coronavirus. Men det er altså ikke grunden til, at jeg bliver hjemme nu. Det er jo fordi, jeg er lav med penge. Også fordi, jeg mangler noget tøj. Jeg mangler noget sportstøj. Det har også noget at gøre med, at jeg er lav med penge, jeg ikke får købt. Det er sådan set ikke så meget. Det er bare en 1000 kroner sædel eller to. Jeg skal have to sports t-shirt i 3X-lars. Det skal være noget, og jeg kan passe ikke alt det der som sidder og halvt op min mave. Det skal være noget, der er virkelig stort. Det skal sige, det skal være 3X. Og 2X-lars shorts. Jeg kan godt passe X-lars shorts. Det er mere på maven, jeg er stor, ikke så meget. Jeg skal jo ikke have 2X og 3X bukser så. Men jeg skal have sådan noget 2X eller X-large så shorts og ting. Jeg må prøve begge dele. Men man kan få sådan nogle smarte surfer shorts. Så med det med, jeg bryder mig ikke om at gå rundt sådan en nøgen i badebukser. Nej, for eksempel de her shorts her. Dem har jeg altså underbukser på indenunder her. Det er almindelige shorts, der har jeg altså underbukser på. Nej, jeg er ikke grund på gaden i det her. De har jo sådan noget mesh. Det er jo lavet til, at man kan være nøgen indenunder. Det er jo meningen, at man kan gå nøgen indenunder de her. Det er jo sådan badeshorts-agtigt. Men det har jeg altså ikke lyst til at gå rundt på gaden sådan her. Med sådan nogle her nøgne indenunder. Det vil jeg gøre, hvis jeg skulle ud og bade selvfølgelig. Så. Nej, man kan få sådan nogle surfer shorts, som er hurtigtørrende. Det kan man gøre. Det er sådan noget, jeg skal have. Forskellige ting. Det er jo ikke sådan så meget, det er et par 1000 kroner, jeg skal købe. Det er jo helt sådan de penge, der mangler jeg til mad og alt muligt. Jeg går ikke ud og køber for 1000 kroner. Men da jeg har lidt ekstra penge til september, det kan være simpelthen, at jeg skal prøve at kigge på... Der er for eksempel Sportsmasters og Intersport, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. De har måske en webbutik, det kan være, jeg kan få dem for 300 kroner stykket. Jeg behøver sikkert have noget Nike, Adidas, mærkevarer. Jeg skal bare have noget sports t-shirt, som ikke er bomuld. Som det her, som jeg cykler i her, men det er kun en X-large. Den sidder altså langt op på maven af mig, den bruger jeg til at cykle i. Jeg havde nogle flere. Nej, det skal bare sådan noget sportshalløj her. Hvad det? Jeg tror kun, den er ikke snart. Den er så gammel, det kan jeg ikke se. Den er alt for lille til mig, den her. Og jeg har en lange af med, men det er noget, der er 15 år gammel. Det er det eneste, jeg har. Det er også åndssvagt for at købe det. Her det er en cykeljakke, men det kan jeg jo ikke overhovedet ikke få på. Jo. Nej, det er sådan en cykeltrøje i 2X-lars, men det er et italiensk.
italiensk SX'er, som næsten er, jeg ved ikke om det er en smogle eller mere. Det her på, kan jeg jo se, det er jo sådan børnestols. Jeg har engang lige kunnet have den på. Jeg har engang, det var lige længe, jeg købte brugt på Gebro. Det kan jeg jo ikke passe. Yes. Men Kihan er super god fredag og weekend og skov. Jeg har det der med distapølse, det kan jeg lige lave en video senere. Og jeg skal lige have vasket op. Og så skal jeg koge nogle ris. Og så skal lige vaske det her op fra i går her. Og så skal jeg koge nogle ris, så kan jeg opvarme resten af det brune sovs her. Koge ris og lave det her. Så er der chokolade, men nu har jeg begyndt at spise de der chips, og jeg er begyndt at spise det slik her. Jeg har nok spist halvdelen, må jeg indrømme her. Yes, så må jeg lade være med at købe det. Yes. En rigtig god weekend.